Undskyld derude. Speedy Gonzales. Jeg er den flotte gummibåd. Har I flere øl? Ja. Vi kan jo spørge, om vi kan sejle øl ind over. Jeg havde nok ikke spurgt, om I havde flere øl, hvis vi havde, vel? Hold nu op, for fanden, og vær realistiske. Har I flere? Har I smuglet fra Sverige? AK81. Prøv at spørge, om de kan sejle nogle øl ind over. Det kan de godt gøre, jo. Tag I lige til Malmø. Nej, prøv at spørge, om de kan sejle posen ind over. Får de en bajer? De forstår dig ikke. De går i skole. Hej som du. Og jeg prøvde det svenskere. Vi går og prøvde det svenskere. Har du det alle pilser på mund? Øjeblik, jeg hælder lige en ordbog. Det er bøllemis. Jeg gider ikke mere. Pis. Arrivederci! Ja, det er altså godt. Og Frankrig er ude. Det vil lige sige til jer, inden I kører, eller rettere sagt, sejler. Vi har tilkaldt havnevagten. Vi kan godt se, I stikker meget dybt i bunden. Nu kommer de. De kommer efter jer nu. Jo, altså, det er jo ikke, vi skal ikke blive uvenner over det, jo. Nej, vel. Det er ikke, man må det, jo. Men jeg tænker, så tager den lige en pause. Så sikkert lige ud og køber en pølse. Så skal vi nok have 6. Jo, bare. Skal vi nok have 6. Jo, det vil han gerne. Det var sjovt, hvis det er på den måde. Enten så har de sgu noget i skuden, eller også... Giv mig se båden derude der, bomben. Det er danske